Sydslesvigeren Annegrete Friedrichsen har begået en rigtig fin roman, der hedder Astrids Sommer. Den handler om en sydslesvigsk pige, der vokser op i en landsby i Sydslesvig i 60'erne og bliver sendt afsted til Danmark på sommerferieophold som feriebarn. Det er jo noget, som rigtig mange sydslesviger kender til, det er med at blive sendt til Danmark for at lære dansk sprog og øh, kultur i, øh, i sommerferien. Så derfor så har den her roman også helt klart øh, stor, en stor appel øh, til sydslesviger, men øh, den er også god for danskere at blive klog på, fordi øh, man netop får et indblik i øh, en sydslesvigers øh, liv og øh, opvækst. Øh, pigen her, Astrid, jamen, hun bliver jo i Danmark betragtet som en tysker, øh, og en tysker med noget tung af, fordi det land, hun kommer fra, har jo for få år siden, altså vi er i 60'erne, begået noget rigtig frygteligt. Omvendt, der bliver hun i Danmark, slud og i i øh, Sydslesvig, betragtet som en dansker. Og det var i 60'erne, hvor der stadigvæk blandt store dele af den tyskindede befolkning var en stærk modvilje over for det danske mindretal i Sydslesvig. Astrid Sommer er en rigtig dejlig bog, fordi den har en stille tone, men en stærk virkning, kan man sige. Der ligger hele tiden et tabu, noget i familien, noget i Astrid's familien, noget fra fortiden, der ikke rigtig er blevet talt om. Det ligger sådan og simrer i baggrunden, og det kan den her lille pige godt fornemme. Men Annegret Friedrichsen pådutter os aldrig noget. Hun, vi får lov til selv at fornemme selv at tænke med, og det ligger hele tiden mellem linjerne. Men det kommer op til sidst i bogen for alvor, fordi... En bedstemor, hun øh, i febervildelse, øh, mens hun er syg, øh, fortæller nogle ting, hvor der lige pludselig kommer nogle brudstykker frem fra øh, fortiden. Derfor får bogen også en meget øh, dramatisk øh, og meget rørende slutning, øh, og hele slutningen sætter lige pludselig resten af bogen i et helt andet perspektiv end det perspektiv, man har læst bogen i, øh, ja, mens man var undervejs. Det er øh, virkelig en øh, anbefalesværdig roman. Øh, den er rigtig god at blive klog af, fordi man bliver klog på Sydslesbi. Øh, og så er den bare blændende godt fortalt øh, stille, ikke med de store armbevægelser, men øh, den går lige ind under huden.